Hvad er det her? Hvad? Hvad er det, jeg er klar? Hvor er de her nu? Hvad er de her? Jo, vi har klaret dem! Men så er det der forsøgte gart. Forsøgte gart? Ja, det er bare hjertet på den. Det går nogle 60 meter væk, så det går nu. Godt, det er det. Ja. Det er det jo. Det er data. Det er spændt, du har. Hvad er de her nu? Hvem er? Der går lige klart. Der kan man fremmekøre. Hvad er det? Vi ved det her. Hold det. Vi ved det her. Prøv at se, hvad jeg kan. Prøv at se, jeg kan mærke i. Martin, se. Se mig. Se her på mig. Martin. Okay, nu, hey, bare, jeg tror, at det er fordi, alle sammen skal downloade data. Så prøv lige, der er downloadet data. Hvad er det ikke, du kunne gøre? Det er jo. Ja, den bliver bare ved med at tænde og downloade data, tænde og downloade data, altså. Så okay, står nu. Lad os nu bare gå videre. Hvis det kommer en mission med det, så venter vi til den mission. Surprises. Kom nu bare videre. Skal jeg også gøre det? Nej, bare lige meget. Jeg kan han stå sammen med. Hvad er det? Jeg er næsten færdig med den nu. Hvad er det? Har vi vandet lige på marken? Hvorfor har jeg? Hvor langt kan han nu have? Sådan det, vi venter på. Ah, jeg hovede ikke, den er bare... Jeg er færdig. BANG! Okay. Det er der en mod her! Hvad er det her? Ja, jeg skal lige have det her. Shotgun armor. Og jeg har en shotgun. Og det har jeg også. Det har jeg ikke. Det har jeg også. Hey, Mikkel, du går den her, han. Mikkel, du går den. Hvad for en? Hvor? Han er mig. Jeg kan gå den hen. Okay. Hvis der er noget, jeg godt var med, så vil jeg have den, fordi jeg åbner den. Nej. Og det er ikke godt. Alle mine våben skal jeg med det. Ikke alle mine våben. Ikke alle mine våben. Det er sådan, at jeg har en dårlig våben. Og se der, står jeg har en hånd. Du bruger meget energi på det. Ja. Hvorfor kan jeg ikke se tallene, hvor langt der er væk? Ikke heller ikke. Nej. Det er fordi, vi er tæt på. Hvorfor er det ikke også, der er den? Ja. Det er bare ikke det. Han havde medic ham der. Han havde penge ham der. Men jeg havde taget af ikke. Jeg brugte meget til vej. Jeg tog dem ikke. Shit. Jeg havde kun 17 meter væk. I det har passet med i det her. Hvad er våben der? Det har jeg allerede taget. Nej, der var ikke. Ja, det har jeg allerede taget. Man. Det var meget, der er langsom. Der var en han. Jeg fik meget nok. Rigtig nu går de ikke være højt. Ja, to skud der, Lies. Hvad sagde hun? Den tager pause igen. Ja, Lies. Det kan vi klare lige den her mission, og så skal vi nok stoppe. Okay. Så spawner lige direkte her, hvor jeg kommer. Det er noget, derfor tager jeg ikke op der. De var her ikke, før jeg kom hen til. Det var der flere med meget her. Dollars. Dollars. Du skal vide, at vi er dollars, Martin. Vi er i England. Eller, ikke England. Vi er på det, og på det engelske spil. Så den er, spillet er på England, så det må være dollars. Hvad tror du, hvad mener? Vi kommer bare ikke til at løbe. Kom an. Skynder mig nu! Vi vender lige for meget, når du kommer op. Ja. Tror jeg. Nej, løb! Væk for ham! Der er ingen lille mand af. Så vi spørger bagefter, om det er sådan, at vi skal op. Ja. Jeg synes, at det siger bare, at jeg trænger sådan en motion. Hvad er det, der er vi? Jeg kan komme op nu. Kom, mand, der er du med. Ej,
Det skal jeg 314. Det er ikke mere min håb, men jeg har bare set, at der kun skader 200 mand. Ja, mig. Jeg vil tjekke, hvor jeg er. Hjælp mig. Jeg går så også lige en kat. Nej, en bøf eller noget. Der var en hammer. Haha, en hammer. Jeg tror, jeg ville bytte noget. Jeg tror nok ikke, jeg tror nok ikke, lige bare kan det tage, og det gør jeg. Det vidste vi jo godt. Jeg kan ikke komme ind nu igen. Og nu kunne jeg. Jeg stod bare i vejen. Det havde jeg. Det ved jeg ikke. Metal Swim. Jeg svarer på Metal Swim. Hvad kan jeg lave? Hvad har det? Metal Swim. Scrap. Ja. Metal Swim. Der er en. Der er en. Giv mig. Jeg har en shotgun. Har I en shotgun? Jeg har en shotgun. Okay. Jeg har en shotgun. Derfor tror jeg ikke holdt den ned. Fuck. Så du holdt den ned, Ron? Jeg tager holdt den ned. Ja. Ups. Forkert knap. Nej. Nu kommer jeg hen og hiver. Nej, der er en stige. Der er en stige op igen. Nå, hiver. Men er der noget henne? Jeg tror ikke, der er. Okay, det skal godt være. Eller, vi skal videre. Vi skal jo klare med jorden, før vi ender med lige vis. Og det er den, jeg skal sige, til at se alle videoerne igen med, fordi man, fordi de er på samme vand her om samme mappe. Jeg skal se alle videoer igen, så jeg har en. This thing's starting to break up. Fuck, jeg bruger hurtigt. Er der shotgun? Hvor? Her, Maja. Det er din. Så har vi altså en shotgun. What the fuck? Så vi er der. Hvis din mark har noget mad, er der noget mad herhenne? Der er noget mad herhenne, Maja. Tag en af mamma eller også. Hvorfor kunne I ikke bare opgradere jer selv i det der? Det kan vi ikke. Der er for selv opgradering til alle. Kom her. Nej. Ja. Prøv at se her. Skås. Nej, det har jeg ikke. Det er forskelligt. Bøt. Jeg ved, hvad jeg kan få den. Jeg skal være nøjde. Det er der, jeg kan få den. Kom. Sig. Kom. Kom. Boom! Nej, hvad gjorde det? Så mig. Shotgun? Nej, jeg har ikke sagt mig. Jeg har sagt mig, men jeg har ikke kommet på mig.
Det er der hele tiden, der. Jeg går videre med kassen. Jeg skal lige... Nej, jeg... Ja, nej, det tror jeg bare. Nå. Kom og sige noget. Har vi ikke ret dem en gang? Det er det er bare for at være nogen til dage, på grund af, at de er så man har de kommer bare frem til nogen til dage. Fordi at de er sådan unge mennesker. Så bare vil tage alting selv til dem. Som vi vil. Og det er en zombie der. Så må jeg ikke have. Det er bare zombie her. Nej, vi skal bare finde det her i hvert fald. Jeg startede med 7.000, nu har jeg 3.500. Upgrade min shotgun. Nu kan vi jo lave armor til den. Tror du så ikke, den bliver nødvendig på et tidspunkt? Alle mine vorm skader over 300. Herinde er jo meget hyggeligt. Hvordan bliver der været herinde? Hvordan er det? Jeg skal åbne den her. Let's take a look, shall we? Hey, der er mod herinde. Herinde med mod. Han vil jeg, der er mig. High voltage. Det er ganske en sted med. Hvorhen? Den gad jeg godt. Hvorhen? Den er på bordet. Jeg kan se, hvad den er. Jeg har lige set, hvad den er. High voltage. Smart. As my papa used to say, the only thing better than a battery are two batteries. And two batteries fastened to a solid blade. Er nogen, der har wines? Eller det der V-I-R-E? Wire? Jeg har bare to wire.
Ja, prøv lige at se, om jeg har den. Jeg har den. To varer. Er du ikke her på kæreste? Hvad? To varer. Jeg har en. Ja, så kan I begge to blive med altid. Ja, vi har en træner, faktisk. Okay. Kom an. Ja. Lige ned. Altså. Hallo, Mikkel. Du må få wireen på en betingelse. Hvad? At du lige hjælper med at lave orden i min inventory. Jeg optager jo mig. Okay, man. Hvad kan man give mig så? Har du givet mig? Åh, hej, hvor til mig. Nu kan jeg også lave en anden ting, men jeg laver den her. Great. Jeg kan lave den på mit. Og jeg kan vælge. Jeg kan lave den på en til den her. Ja, du laver den på den. Åh, den bliver sindssygt, den her. Ja, den er. Jeg har altså to af dem. Ja, den der, og så er den der. Jeg har to af dem, så der er syge. Fuck, jeg flyder. Vil du så ikke lige hjælpe mig med min inventory? Jo, prøv at jo. Okay. Den her, den vil jeg gerne bare beholde, fordi den bliver brugt, når jeg kommer ind. Shoot again, det er min kniv. Det er min kniv, det er skabt som solen. Fuck, den smal. Ikke kom igen her. Nej, der var vi. Vi kan være nødt til at tage den, når vi skal jo den anden vej. Nej, vi har kammationen nu. Nej, det kan vi gøre over. Okay. Vi kan ikke den anden vej, hvor vi kan tage den. Jeg skal altså den her vej. Jeg er fra Jørgen. Prøv at gå ind på missionen, mand. Jeg har Minecraft lige nu. Nej, det har jeg ikke. Jeg har den der. Jeg skal gå ud igennem huset og ned af her. Nå, men så har jeg bare det. Jeg ved ikke, hvorfor han skal spørge. Han så er kvæsten jo også forbi. Hæld mig den. Jeg synes, skulle jeg have gjort det der. Nu har jeg måske en hel masse liv. Ja, men det er samme den her værktøjskasse. Nu har jeg den. Nu skal vi kigge på det her. Det har vi lige gjort. Ja. Nej, den kan jeg åbne den op. Det ved jeg ikke, fordi jeg åbner den lidt for hurtigt. Det er ikke det. Jeg ser lige Jeg sveder. Jeg dør. Hey, kan vi ikke bare skal vi ikke lukke noget for Alice? Jo. Okay. Farvel. Farvel, folken. Vent lidt. Okay. Farvel, folkens. Vi venter lige lidt. Nej, stop. Jeg skal komme på. Nej, jeg har det ikke. Nej, jeg har det. Hold lidt, jeg. Gå ud derfor. Så slutter vi af med et brag. Ah, jeg skal godt nok ikke gøre det. Nej, så kassen, din idiot! Det skulle være vores beslutning. Nå, det er bare ikke på min mundvagt. Nej, jeg har det. Jeg kan godt skyde herfra. Okay, nu er det. Farvel!